sker. Og Torben, du har sprunget fredagsbomber i en mængde, der er ekstrem. Nemlig er jeg, nemlig er jeg, nemlig er det ingen problem. Nu det er jul, fri fra skolen, så er det sat ned med op af stolen. For du skal ikke være noget for jer. Vi skal hjem, åbne poppen, så vi kan få noget ro i hovedet og kroppen. Der er heldigvis et stykke til næste år. Flemming, du har aldrig tid til os. Aflevering om dit ben er klods. Sejlklub er det eneste, der dur. Heldigvis så er du aldrig sur. Og Magnus hold da kæft, de snakketøj, det er en liga for sig selv. Og glem det med julefrokost, for du drikker dig ihjel. Nu det er jul, fri fra skolen, så er vi sat ned med op af stolen. For nu skal vi ikke være noget for jer. Vi skal hjem, åbne poppen, så vi kan få noget ro i hovedet og kroppen. Der er heldigvis et stykke til næste år. Og far Martin, du er en cykelmyg. Studietur, du havde vores ryg. Overstays in Odense er sjov. Junge dig, vi altid kan få lov. Og Christina, du slog op med Bo, nu er du vores præsident. Nikotin og cigaretter, vi får forbud, det er kendt. Nu det er jul, fri fra skolen, så er det sat ned med op af stolen. For nu skal vi ikke være noget for jer. Vi skal hjem, åbne poppen, så vi kan få noget ro i hovedet og kroppen. Der er heldigvis et stykke til næste år. Men du en optimist med tid. Ja, Mik, med dit kridt bliver julen hvid. Og Louise, flex med løb du kan. Alle skal jo se din Iron Man. Og Natasha, du skal vide, at vi har jo gennemskuet dig. Karriereskift som influencer virker for at være sig. Nu det er jul, fri fra skolen, så er vi sat ned med op af stolen. For nu skal vi ikke være noget for jer. Vi skal hjem, åbne poppen, så vi kan få noget ro i hovedet og kroppen. Der er heldigvis et stykke til næste år.